Yeah boy, så er vi tilbage med en ny episode af Faction. Det er Tank Gaming her, og ja, vi er stadigvæk nede i minen. Som I sikkert kan se i sidste episode, brugte vi hele tiden nede i minen, og vi fandt ikke nogen diamonds, så vi håber lidt på at finde nogen nu. Så ja, jeg tror bare, ja. Jeg bliver gerne den største idiot i verden. For jeg havde sådan lige lyst til at auktionere mine vandmeloner. Så skrev jeg AUK hand, men jeg finder der skrev pris på, så det blev bare et stak vandmelon slices for 1 krone. Så er der lige en, der er lige en, der har købt det. Ja, så godt. Ej, hvor neder. Og jeg er mad bro lige nu. Og jeg laver lige sådan en ovn. Så utally mad, bro. Du er det lige mad, bro. Jeg fatter ikke rigtigt, at der ikke er nogen monster hernede. Lidt mærkeligt. Lyst til at være der. Har du en hel masse kul? For det så kan vi sådan lave noget kylling. Ja, jeg har rimelig meget kul. Du kommer bare op, der ligger 23 kyllinger i sådan en... Jeg går ud og farmer noget mere, noget vi kan sælge. Jeg prøvede altså lige at sælge de der kakaobønner for 1000. Bare for sjov. Sådan en stak kakaobønner for 1000. Fuck, man. Hey! Creepy creep! Fuck you! Okay, har du der var de der... Ellers så, hvordan tror du man kan sælge cookies? Måske kan man sælge cookies inde i spawn. Hvis man kan det, så bliver jeg happy. Så er jeg ikke bad bro længere, så er jeg happy bro. Oh shit, sådan. Yay, gold, I'm rich. Okay, jeg kunne ikke sælge. Men lige efter det, så tager jeg lige til spawn, og så... Digger. Gold. Ja, altså jeg prøver lige at tage til spawn, så vil jeg lige se, hvad man kan. Ja, det hvad man kan sælge fedhedslorter for. De der... ikke kakao, jo måske man også kan... Hvis man nu kunne sælge sådan en kakaobønner, fuck meget, så ville jeg blive glad. Jeg bliver så mad, hvis jeg ser nede i kommentaren, at jeg er gået forbi en diamond. Kan du se det nede i kommentaren? Nej, men når vi lægger videoen op. Going to be so mad. Altså regner du med, det sker, eller hvad? Nej. En anden gang kan du også bare sådan lade være med at... Nej, jeg tror jeg går op nu, faktisk. Home. Bare til det eller... Yeah, dude. Hey! Fanden laver du? Hvad fanden, jeg lapper? Ja, jeg løber over for at kigge, hvad man kan sælge sådan noget redstone der. Eller som hedder... Som ikke har noget redstone, kan sådan noget coconut beans. Eller cookies, eller noget du kan sælge. Ja. 100%. Men man kan ikke sælge vandmelon slices. Man kan heller ikke sælge... Jo, kokos. Du sælger 16 kakaobønner for 45. Det koster 16 kakaobønner for 250. Så egentlig så skulle jeg sådan sælge dem på AH for 500 og sådan en stack. Det vil være smart for alle. Ja. Hvis jeg gad gøre det ordentligt. Sådan der. Here we go. God dang it. Kan vide, om man kan købe cookies sådan noget, så man kan købe det. Billy, godt den himmel, man kan sælge vandmelon slices herinde. 16 styk for 40, og så har jeg solgt en stack for... jeg havde mit liv. Nå, jeg fik ikke solgt. Prøv at sælge dem for 400. Jeg vil have nogle penge. Det er det, jeg elsker mest for Faction, det er, man kan have penge. Ja, det er ret sjovt. Monies. Shit, mand, jeg har fået mine meget. Yeah, dude. Yes. Hvad skal jeg nu? Kraftningsbord
Nej, jeg skal hente med Oakwood. Kan vi ikke lave sådan noget, hvad fuck det nu hedder? Can't remember. Vi skal skaffe noget TNT, ja. Og så skal vi sælge det. Fordi... Ah! Rolig! Fuck! Blev du død? Ja, jeg blev død. Hvorfor? Hvordan? Jeg faldt ned. Eller... I lava? No, I just slipped. Ej, din fucking idiot. Så døde du? Ja, men jeg har fået mine ting nu. Skal du skydes alligevel? Ja, men det er jeg allerede. Jeg er allerede skudt. Lige hit. Jeg blev headshottet. Hold kæft, mand. Man får meget cobblestone af mine. Nå, chop. Forkert træ, jeg choppede. Chop. Jeg kommer til Faction Home. Ja, yeah. Gør det bare. Men hvad fanden skal jeg så? Jeg har lyst til at sælge et eller andet, kan man? Bare et eller andet. Det er fuldstændig meget, hvad det er. Jeg skal bare sælges. I know that feeling. Sometimes I know that feeling. Yeah. Er det dit navneskilt? Er det Diamond Digger 64? Damn digger! Har du fjernet vores ovn? Ja. Hvorfor? Fordi jeg laver et andet design. Don't judge me. Hey, vi skal slud! Vi skal sgu da også filme på craften. Vores fuckheads kreativ. Yeah boy. Hvor er slud? Vi har lavet sådan Nej. Ja, vi har lavet sådan borgagtigt på en server, som der hedder Craftgasm. Det lyder sgu mega lækkert også. Ja. Mega lækkert faktisk. Ja. Men jeg har ikke nogen yes. livs på mig. Og det synes vi. Sure. Men nej, jeg har ikke noget. Fordi jeg skal sådan bruge nogle fuckheads leaves. Jamen så må du lave en shears. Jeg har lyst til at grave mig op ved at bygge sådan en her trappe her. Så må du lave shears. Hvad? Jeg laver en shears nu. Dejligt. Så bare throw it out her. Nå, men så har vi fået lavet en bog, og vi er sådan rimelig godt i gang med den, ikke? Og det er faktisk blevet ret flot. Og yes, så tænkte vi bare, at vi ville lave videre på den sammen med jer. Ja, det kan man jo så ikke rigtigt. Nej, ikke sammen med jer på den måde, men sådan så I kan glo på det, ikke? I forstår godt, hvad jeg mener. Ja. Så er det glo på at spille. Ja. Det er sjovt. Ja, så har jeg nogle leaves. Det er sgu da meget lækkert. Så kommer jeg til at smide min kød. Ja, så skal vi lave camohus. Hvad for noget hus? Camo. Og så en gang til på dansk. Camouflage. Remoulade? Ja, remoulade. Jeg hørte godt, hvad du sagde. Remoulade. Remoladehus. Ved du hvad, nu er jeg en kæmpe er det venstre? Er det venstre kiste din og højre der min, eller er der noget specielt? Det er lige meget. Jeg kunne godt tænke mig at finde fedt klap. Jeg har faktisk oak saplings, hvis det nu var, vi havde lyst til det. Jeg kunne godt tænke mig at finde et fedt klam for. Den har jeg, fuck! Garden himmel, dem har jeg sådan dræbt 2 af. Jeg har kun 1 ud, det er typisk i os. Ja, vi skal nemlig bruge 6. Og det skal vi. Ja, fordi vi skal lave 2 bed schedules. Det er birkemandes. Så går jeg ud og jagter dulins. Dulin. Men jeg lægger dulin! Jeg går bare i gang med... Jeg ramte ikke vandet, hvor det typisk. Døde du? Ja. Ja. Det. Sådan er alting. Jeg ramte vandet, men jeg døde. Nederen. Jeg jagter bare sheeps nu. Ja, jeg hopper lige ned og henter de ting, jeg lige har tabt. Nom. Skal jeg tænke på? Det er bare noget bacon. Hold kæft, der er mange kyllinger. Nej, du skal ikke. Det er mange kyllinger, det er jeg også mega glad for.
Du skal ikke holde kæft, men altså der... Sorry! Det er okay. Der er bare rigtig mange døb. Jeg er så glad for kyllinger, fordi at det er killinger. Fordi at det jeg har lyst til, det er at bygge en bue, og så sådan være hunter, og så er det sgu meget lækkert at have nogle pile ellers. Og få ligesom fjer af. Ja. Og i bilen de koster sådan 200 for 32 i shop. Det gider jeg ikke bruge mine penge på. 200? Ja. Okay, det er ret peberet. Det er ret dyrt, ikke også? Yep. Der plejer sgu at være får over det hele i jungler. Wow. Jeg vil lige sælge nogle flere kakaobønner. Hvor er mine kakaobønner? Ej, jeg har ikke samlet mine kakaobønner op. Der er kakaobønner over det hele. Don't Jamen, worry. Der er 2 vandmeloner. Sådan der. Jeg havde sådan en stack. Det var jeg ret glad for. Og jeg har ikke proppet nogen chest, så har jeg bare mistet en stack. Au, fuck helvede. Det må du altså. Sorry. Jeg skal snakke pænere. Hvorfor er det egentlig Craft Gasm, vi spiller faction på? Fordi at på Craft Gasm, der er der så mange griefers. Nå ja, det gjorde det. Det skal nok på alle faction-typer. Griefing burde egentlig være sådan noget lov. Sådan virkelig lov. Nej, men det er bare... Der CIA-agenter ind og smadrer dig, hvis du havde gjort det. Nå, men det er bare ikke så fedt, når man bliver griefet, og det er derfor, at der er mange, som der banner folk, som der griefer. Men altså, alle gør det alligevel. Så... Men du bliver ikke opdaget halvdelen af tiden alligevel. Nej. Hvad er bending games? Hvad? Hvad er bending games? Det er spil, som man bøjer. Hvad for noget? Spil, som man bøjer og klipper mor med en saks. I Minecraft? Nej, jeg ved det ikke. Shit! Var det bare et eller andet, du sagde? Det var bare et eller andet, jeg sagde. Eller er det rigtigt? Sheep. Ja, boy! Jeg har nok til 1 seng nu. Så du har 3? Ja. Sådan kan du også sige det. Ja, det... Jeg forstår, hvad du mener, uden at skulle regne. Jeg har 4. Jeg er fri for skole og ingen lektier, så jeg magter ikke at regne. Nej, det gør jeg heller ikke. Sådan der. Så lad være. Nu vil jeg sælge min fedheds... Det kan være... Nu får jeg At sælge. least you're honest. Like the teacher say. Awkward silence. Food? Swarm biome. Put. Oh fuck. Hello, hvad der fuck er. Du lige en... Og ship. Ej, en fuck, man. Så nakker den lige den blok, som jeg skrev på. Det er din sheep. Flip. Ship. Hvad fuck, hvor er det grimme uden hår. Du er da helt vildt. Ja, det er helt vildt. Jeg synes, det igen, fordi du er så grim. Chop. Ja, nu har jeg også nok til en seng. Dejligt. Så lad os gå op og lave nogle ting. Det er rigtig lækkert hygge os net. Okay, så går jeg bare hjem. Sådan der. Der er ikke nogen, der gider at købe mine fucking kakaobønner. Nej, det er nok fordi de lavede bean. Ham kan man nemlig ikke lide. Godt at du ikke har sat noget i den her. Yeah. Men hvor fuck er du henne? Fjern dig! Slår jeg på dig nu her? Ja. Er du sådan en ghost? Jeg kan ikke se dig. Ghost man. Jeg kan ikke se dig. Hvor fuck er du henne? Jeg er væk! Down. Don't touch me! Sæt din seng ned her. Jeg har ikke bygget den endnu. Byg den. Rolig nu, fister. Can't hurt. Altså, jeg kan ikke bygge den, hvis du skal være sådan her. Skal jeg bare sætte den? Skal du ikke have sådan en kiste under? Sæt den nu. Man kan ikke sætte noget på... Altså, man kan ikke sætte sengen på kister. Nej, det vidste jeg. Jo, man kan, hvis du trykker shift. Det kan man ikke. Promise me. Kan du se mig nu?
I'm delirious out of my mind. Okay. Jeg tager bare venstre seng. Det er ikke så smart at sætte saplingsen der, hvor det er, vi skal gå, når vi skal over til det andet træ. Så tager jeg højre. Så tager du den retarderede seng, det er fint. Hvorfor er den retarderet? Fordi prøv at se på siden af den. Det er blevet fikset. 1.8, you know? Ja, men det er ligesom ikke 1.8. Nej, ikke serveren, men altså... I know that, you little... Bare der ikke sådan går et træ op, mens man løber over det der lidt ned. Hvad sker der så? Fucker man så ud over kanten, eller ryger man bare sådan op i toppen? Ja, jeg tror bare man bukker ud over kanten. Det var mig. Så nu har jeg 50 stykker jern. Skal du have nogen? Hey, det er alt mit jern. Du nakker det. Bare smæk det ind i min chest. Din chest? Ja. Jeg troede det var lige meget, hvis chest det var. Det er det også. Bare smæk det ind i min chest. Vi fik bygge sådan en kaninfarm. What? Lad os lige bygge sådan en rev. Jeg er dårlig til det her. Lad os bygge sådan en fuck-farm. Med høns. Nå. Ja, det kan vi godt. Hey, camouflage. Jeg skal lige prøve at sælge mit lort igen. For hey, giv mig lige den der shearslud. Har du hakket leaves? Hvad? Har du hakket leaves? Jeg har 6. Bare drop det til mig. Drop the base. Og så giv mig shearsene. Og så får jeg dem bare selv igen. Giv mig shears. Saks. Thanks, dude. Nå, alle sammen. Det var hyggeligt igen. Og tak fordi I så med på episode 3 af vores faction-spilleri. Ja. Jeg tror lige vi laver lidt off-camera. Sådan så vi lige får finishet camouflation. Så vi lige får kamufleret noget lortehus til næste episode. Så næste episode kommer vi tilbage. Næste episode kommer nok ud. Enten senere eller i morgen. Ja. Det ved vi ikke. Lad os sige det. Bye, have a great time.